Velkommen til jer alle sammen. Tak fordi I er kommet. Jeg hedder Susanna Rankenberg, og dagens hovedpersoner er jo komiker, radiovært og tv-vært Lasse Rimmer. Velkommen, Lasse. Ja. Jeg synes, det er kampen, bravo. Og sjov mand og tv-vært og mega erfaren radiovært Anders Breinholt. Se, hvor du satte mig til. De er mega spændende, fordi de har succes med det, de laver, og markerer sig på sociale medier for os, og det virker dumt at sige det nu, fordi det er jo derfor, I sidder her. Jeg vil bare lige minde mig selv og os alle sammen om, hvorfor det er, vi er her. Og jer måske. Jeg ved ikke, om I har læst programmet og kan det uden ad. Og Nej. Vi fik gravet dybt i de to komikers brug af strategier, sociale medier som understøttelse af deres personlige brand. Og om sociale medier har ændret noget i forhold til deres arbejde med humor og underholdning. Forskellen på at bruge sociale medier på vegne af et program eller som sig selv. Hvordan man håndterer direkte dialog med fans. Har sociale medier ændret arbejdet som komiker på hvilken måde? Og hvor stor påvirkning har input fra sociale medier på produkterne? Natholdet, selvtilfreds, klipfiskerne osv. Vi vil opfordre publikum til at være en aktiv del af debatten. Det er jer. Ikke også? Ja. Så, men vent der, til sidst. Det er nok der, hvor man tænker, det er nok ikke der rigtig bliver sådan noget. Det er tidligt på dagen. Nej, I ser godt ud. Det gør jeg meget op. Men I ligner jo kræftet med nogen, der er også langt til Tejlholm, og det er Sydhavnen. Tænk på dem, der arbejder her til daglig. Hvor tåbelig, eller, nej, okay. I ser godt. Må jeg ikke tage et billede af jer? Også fordi, ja, gør lige det. Ja. Jeg skal også lige huske på, at det er 1.500 mennesker, som arbejder med noget, der gør, at de ikke behøver at tale ansigt til ansigt med nogen. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er første gang, I har social kontakt, udover det der tweetbar. Skal vi lige vinke? Yeah. Ja, var det godt. Perfekt. Det er så drevent, det der, mand. Og så, det dårligste trick i morgen. Så er I op. Ja, ja. Så ringede Morten Saxen fra TV2 til mig og sagde, nå, men du mener godt, du kan holde styr på de to. Og så sagde jeg, wow, back up. Det er der ikke nogen, der kan, men jeg vil gerne prøve. Ja. Ja. Så, så det giver vi et skud, og vi skal snakke om sociale medier, og jeg går ud fra, at I synes, det er spændende, for ellers havde I vel ikke sagt ja til at komme med? Nej. Fedt. Det er det korte svar på det. Du har jo sagt, at vi skal fatte os i korthed. Nej, det har jeg ikke. Og der vil jeg sige, der er det jo sværest for Lasse. Jeg venter og hører, hvad du siger, så siger jeg det til svar. Først så vil jeg gerne lige tjekke ud niveauet af geekiness, hvor online afhængig er I. Svært på en skala fra 1 til 10, så er vi på en 10'er, for mit vedkommende. Jeg er ekstremt afhængig, og det er jo den klassiske med, som alle kender, hvis man har en kæreste, eller kone, eller børn osv., er man nogle gange føler, at man skal tjekke en eller anden latterligt smug. Og det tager jeg nogle gange mig selv i, altså gå ud på toilettet og tjekke, skal jeg lige tjekke Twitter eller Facebook eller et eller andet. Og det ved man, det er folk, der har et liv, eller folk, der har bor sammen med andre, ved, at det, altså, så er det jo nærmest sygt, når man gør det lidt smule. Men det tager jeg mig desværre mig selv for ofte i at gøre. Ja. Så jeg er helt oppe på en 10, og det er også det første, jeg gør om morgenen, altså i sengen og alt det der. Det tror jeg ikke er den eneste, der helt gør. Helt klassisk, som målingerne viser. Folk vågner, drager smartphonen, og så tjekker alle feeds igennem. Ja, præcis. Ja. Hvad med dig, Lasse? 2001, der købte jeg og den kvinde, jeg var gift med, en ødegård i Sverige. Jeg tror, jeg var der over 2 gange, for der er ikke rigtig nogen dækning derovre. Så jeg ved ikke, hvordan huset ser ud, hvis jeg skal. Hun er et dejligt hus på hjemmesiden, ikke? Og hun begyndte at komme der oftere og oftere, og nogle år efter blev vi skilt. Så man kan sige, jeg prøvede at få sådan styr på det. Det tager nok 24-48 timer, før jeg er kommet med abstinenserne, hvis jeg er et sted, og jeg har lovet at være offline. Og selv efter de 48 timer, så kan man jo stå i Barcelona og sige, men på den anden side, hvis vi gerne vil finde et godt sted at spise, så kan hjælpe en lille smule. Så måske jeg alligevel lige skulle tænde for den igen, bare lige for at finde ud af, hvor vi skal hen. Jeg har en diskussion med min datter og min kærestes børn, hvor de siger, nej, nu må du lægge den telefon fra dig, så skal jeg også stoppe med at se iPad. Sådan som om, så får den tilbage i hovedet igen. Nej, men jeg skal lige se det her færdig på Netflix. Eller, nej, så jeg lægger den ikke væk før. Det er sådan lidt, okay, du er den voksne, slap nu bare af. Hvis ens børn siger, nu lægger du den telefon, fordi det er for meget, så er der nok noget om det. Så er det bare fedt at smide den tilbage i hovedet igen. Så er der ikke noget Netflix i en uge. Og så er der den der dejlige lås på indersiden af lokumsdøren. Hvor mange her går ud og låser døren for at nørde i fred? Defense. Lad os kalde det. Tak. Altså, det er, tak. Vi er ikke alene. #lokum.
Okay, jeg kommer nogle gange til at overkomplicere ting. Og så stod der jo i eksamensopgaven her, at vi skulle snakke om branding. Og jeg har før beskæftiget mig med branding, og jeg synes, det er sådan lidt vanskeligt at blive enige om lige præcis, hvad det er. Nogle gange snakker om følelser og relationer til hinanden og alle sådan nogle ting. Men Hatch og Schultz, de har lavet en model, og jeg skriver undskyld til dem, fordi jeg har ændret den lidt. Deres model er for corporate branding, den her har jeg så lavet om til, hvordan, hvis nu man er en offentlig person. Ikke? Men essensen er den samme. Der er nogle komponenter. Der er dels, hvordan man gerne vil fremstå, altså visionen. Så er der, hvordan man bliver opfattet, andre menneskers hjerner spiller ind på det, ikke også? Og så er der, hvordan man rent faktisk går rundt og er ens adfærd og ens ytringer og sådan nogle ting. Er det noget, I tænker over, når I lige sådan fyrer et tweet afsted på? Altså mange af mine opdateringer, det er jo noget arbejdsrelateret. Det kommer vi sikkert også til, men det er noget med CME i aften. Her er han i natholdet og sådan nogle ting, ikke? Bliver de jo brugt meget til, ikke primært, det var ikke sådan, det var tænkt i hvert fald, men det er klart, hvis jeg så er indigneret over et eller andet, eller synes, at nogen er nogle idioter eller et eller andet, så er det jo et dejligt sted at få afladet for sådan nogle ting. Mm. Så jeg tænker nogle gange over det, fordi det, der ofte sker desværre, uden at lyde som en eller anden medina-agtig krukke, det er, at hvis man skriver noget om andre, så er vejen fra sociale medier til, hvad kan man kalde det, traditionelle medier, ikke så lang. Mm. Især hvis de så kan finde en anden latterlig vinkel omkring det. Og hvis man skriver noget om Kurt Vestergaard, om han nu må han godt snakke luk røven, eller imellem linjerne skriver, der søndag ikke vil ramme på ham, eller et eller andet andet, som man vil kunne kalde komik, så går der ikke særlig lang tid, før politikken ringer, eller andre ringer og siger, nå, du vil godt have, at han skal skyde simpelthen. Ah, det var ikke helt det, jeg skrev, måske var det, men og så videre. Kan ikke huske, ikke engang et tænkt eksempel, for jeg skrev engang noget, vi bare kunne vidste, at jeg blev træt af, at han kørte sådan en offerrolle, så en brander kl. 04.30 sender et eller andet. Klassisk. Ja, for jeg sad og kiggede på Jyllandsposten, der jo holder med ham jo, og der skrev jeg et eller andet, det var egentlig meget sjovt, synes jeg. Og det var noget, jeg oprigtigt mente, at ikke selvfølgelig ikke, han skal dø, men jeg skal bare, altså, stik nu pipen ind. Hvis du er så alle efter dig, så hold dig i ro, hold dig væk. Og det blev så lige pludselig til, ikke en halv stor sag, men ekstra været at bede til politikken, så gider man bare ikke, at skal stå til mål for et eller andet med nødvendigt, så skrev enten en brandert eller men der for sjov. Du, så der begyndte jeg sådan at tænke lidt over, hvad jeg skrev, når man er specifikt efter enkelte personer, ikke? Så der kan vi sige, at du måske, der flytter du komponenten, der hedder, hvordan man går og er, og så i forhold til, hvad man gerne vil fremstå som. Jeg har det bare med, fordi så kan vi snakke om det senere. Mm. Jeg synes, det triste ved det her, det er, at det er meget tydeligt, at Anders er blevet klogere af de der ting. Ja, der er mindst en gang i kvartalet, eller sådan noget, hvor jeg roder mig ud i noget, der kan se som pistoler ved daggry. Yeah. Altså, det er jo ikke værre end bare nogle ord. Jeg ved ikke, om vi foregriber seancens, hvad der kommer til at ske senere. Men det gode ved Lasse er jo, at Lasse er jo typen, som hvis man skriver noget om Lasse et eller andet sted, så finder han det simpelthen på nettet. Ja. Og jeg ved ikke, fordi du googler dig selv, men det er den perfekte at smide. Jeg googler mig selv, selvfølgelig gør jeg det. Ja, men det gør vi alle jo. Er der nogen her, der ikke googler sig selv? Kom nu helt ærligt. Det kan ikke være mange. Udover de mennesker, der har opdaget, at der er 2 LinkedIn-links og en enkelt til Facebook. Og så, men det perfekte ved Lasse er, at hvis man er bare en lille smule kritisk over for Lasse, så er han i kridthuset lige med det samme, og du giver ikke op. Det er det, der er perfekt. Det skal vi lige vide noget mere om. Jeg blev ligesom nødt til at tænke på det her i en eller anden form for evolutionær logik i forhold til de sociale medier. Jeg tænker måske komme den private Facebook-profil først. Ja, ja. Og vi er jo ikke venner på Facebook, så derfor så oplever jeg jo det, som de fleste oplever, nemlig hvordan ser det ud udefra. Mm-hmm. Men jeg følger jo Lasse, fordi det kan man. Så det er sådan, du kører din private profil. Der er ikke særlig meget, der ikke er offentligt der. Nej. Altså det meste af det, kan man sige. Det siger du bare for at være sød. Man kan ikke deltage i samtalen, det skal siges. Altså det er jeg fuldstændig uinteresseret i, hvad folk jeg ikke kender mener om ting. Men så jeg en broks over det den anden dag, hvor du sagde, men det gør Brian Mørk, har du kigget derovre? Skulle du se min inbox? Altså det er 6 mennesker om dagen, som siger, det kribler i mine fingre, men så skriv noget på din egen profil. Jeg er ligeglad. Ja. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad du mener, hvis jeg ikke kender dig. Ja. For jeg har ikke nogen kontekst at sætte det i. Der er 5,6 millioner mennesker i Danmark. Jeg er ikke interesseret i at høre dem alle sammen. Men dem, du er venner med, er det så dine venner? Nej. Nej, det er det ikke. Nej, der er ingen af dem, jeg bryder mig om. Nej, det jeg prøver at sige, det er. Jeg har måske efterhånden sådan noget 1500-1600 kontakter eller sådan noget. Jeg vil sige, 1400 af dem, det er folk, som jeg har mødt mindst én gang. Ja. 200 af dem, det er sådan nogle virtuelle bekendtskaber, eller folk som... Arto. Ja.
Agtigt. Ja. Men altså, som du kommer til at stole på med tiden, fordi du kender dem virtuelt? Ja, periodevis. Nogen, så smider jeg nogle af dem ud igen en gang imellem. Ikke? Okay. Men, nej, men altså, nogle af dem er sådan folk, som jeg har stødt på andre steder, og så tænker jeg, at de virker som om, man godt kan lukke dig indenfor, uden du begynder at smadre lamperne og savle i suppen. Ikke? Ja. Og så nogle gange tager man fejl og griber dem i at stå og savle i suppen, og så må man jo lave en ny suppe og smide dem ud af døren igen. Ikke? Men ja, groft sagt, det er sådan, ja. Men nu nysgerrig jo. Altså, oprindeligt var det jo sådan, 2007 eller sådan noget, da Facebook begyndte at sprede sig som steppebrand i Danmark, og jeg var meget hurtig med at komme ind ad døren. Mm. Der var der jo private profiler, og der føjer man jo bare til en, så man rammer det der loft på 5.000 venner. Så kom den der side på et tidspunkt, og før da, der nåede jeg ligesom at tænke, det går jo ikke det her med, også fordi nu har jeg ikke plads til folk, jeg faktisk kender, fordi jeg bare fyldte op og klikkede ja tak. Der brugte jeg et sted mellem 6 og 8 timer en dag på at sidde og sortere folk fra, jeg ikke kendte. Sidde og klikke, fjern, ven. 4.200 gange. Så du faktisk brugte den til arbejde lige fra starten? Ja, nej, ikke fra starten. Der gik sådan cirka et år eller sådan noget, så lavede jeg den der. Så tømte jeg ligesom bakken. Og så kom siden til, og så sagde jeg, så må I gå derover. Der kan folk skrive, hvad de vil. Jo, altså. Ja. Der er jeg meget interesseret i, hvad folk har at sige. Ja. Åbenbart. Men Anders, du gør noget andet. Ja. Altså, Lasses private profil er jo designet flot og sådan nogle ting, med det, han lige har gang i nu og sådan noget. Og du har sådan en lille fuckfinger på og nogle masker. Det er min datter og jeg, der fandt nogle mexicanske masker, da vi flotte, var på ferie i USA. Nogle wrestlemasker, ja. Og man kan ikke følge dig. Nej, og det siger jeg ikke bare for at lege smart, men jeg anede ikke, at der var sådan en knap, man kan sætte til et sted. Så det er simpelthen årsagen. Og jeg har oprettet også min egen profil der i 2007-2008 stykker, hvornår det nu var, da vi lavede det sort spejder. Og tog også bare kærkommen imod alt, hvad der kunne komme, og tænkte, åh fedt mand, jeg har 4.000 venner, han har ingen venner, og sådan noget, fedt, jeg fik 5.000 før dig, og sådan noget. Og så pludselig viser det sig jo så, at størsteparten af dem, man er venner med, er ikke nogen, man kender. Og sådan har det været i lang, lang tid. Sideløbende med, at da vi så startede med at lave Natholdet osv., der lavede vi jo Natholdets egen side, og det blev ligesom så primært til Natholdet. Og så har jeg, altså... Men hvad foregår der derinde, hvor jeg ikke kan komme ind? Ja, det kunne du tænke dig at vide. Ja. Der foregår egentlig ikke det helt store, fordi i takt med, at man finder ud af, eller jeg finder ud af, at jeg ikke er venner med størsteparten af dem, der er der, så skriver jeg egentlig ikke særlig meget af privat karakter. Fordi der er en masse ting, der ikke rager andre mennesker. Så jeg har faktisk for 14 dage siden begyndt at køre den der proces med Lasse med at lave en egentlig decideret etnisk udrensning af folk, som ikke er mine venner. Det er lige så meget, fordi når man har 5.000 venner, eller 1.000, det er ligegyldigt, men nogen man ikke kender, så kommer der jo også, ser man jo selvfølgelig alt det, de smider op. Og det er, når det er folk, man ikke kender, man er også lidt uinteresseret i, om de har fået en ny bil, eller og sådan nogle ting, eller de bliver indlagt på hospitalet, og alt sådan noget, og det ikke går så godt med deres hund, eller de er for eller mod den nye hundelov, og sådan nogle ting. Så det er rimelig mange ting, man skal igennem hver morgen, når man så ligger i sin seng som det første og tjekker Facebook. Ikke? Så derfor er jeg sådan begyndt at slette undervejs nu her. Og det er ikke for at være grov, det er bare for at sige, så vil jeg egentlig godt have det som et privat profil. Eller have det med nogen, som er arbejdsrelateret. Man kan kalde det LinkedIn, om man vil, eller på en eller anden måde lave. Altså, det er et fællesskab med nogen, jeg har mødt, eller i hvert fald har en eller anden arbejdsmæssig relation til. Ja, og så kan du få et relevant feed, ikke, på forsiden. Jo, ikke? Jo. Ikke, det der Candy Crush-anmodninger. Nej, præcis. Dem vil man kun have fra sine venner. Jeg så, der er jo kærkommen lejlighed til at rydde op i sine venner. Det er, når sådan en Mario-sag, når alle de der dyreforkæmpere begynder at med hundelov og sådan noget. Slet. Eller nogen, der er ekstremt resistueret. Så er det helt perfekt. Så ved man, der kan man godt lige smide en 50 stykker ud, når der er en eller anden. Hvis der er 6 lyder dårligt efter den første sætning. Ja, hvorfor må man ikke få frikadeller i børneinstitutionerne? Og sådan noget, eller. Jeg har været inde på mange sider med altså nogle af de der rabiate. Jeg kan ikke huske, hvad hed det der politiske parti, der stillede op. Det er sjovt nok, at flest stemmer i Kalundborg med det der meget højorienterede... Kigger du på mig, som om jeg burde vide? Ja. Præcis. Det er lige meget. Men når folk er inde og like sider med folk, jeg ikke selv personligt bryder mig om eller sager, så sletter jeg dem lige med det samme. Du kan ind og se. 10 af dine venner liker en eller anden højorienteret idiot. Bam, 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 og slet. Så på den måde er det meget godt filter, kan man sige. Så du er i sådan en overgangsfase, hvor du faktisk gerne vil nyde en privat oplevelse på Facebook, ja, og så håndterer dig selv som offentlig person? Ja, det vil jeg gerne kunne. Og så, jeg søger jo, ikke? Og Lasses ligger rigtig flot og højt i søgeresultaterne. Og så finder jeg Anders Breinholt, offentlig person, og der er ikke, han har aldrig skrevet en skid. Men folk sidder og skriver til ham. Ja, de er søde. Men det er ikke mig, der har lavet siden. Og det er jo det. Ja, jeg tror, jeg er administrator, eller ikke det, ved jeg, er på den. Det er de søde mennesker, der engang har lavet den, har oprettet den side. Det var sødt. Men jeg har ikke, det er meget sødt af dem. Af de 6.291, kan jeg så forstå, mod 46. Ja, lad os bare hænge os i tallene. Nej, den har intet med at gøre. Nej.
Men og det skal lidt du til bevidst, at have det? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Det er jo rigtig fedt det der med at have mange venner og følgere og sådan nogle ting, men undervejs synes jeg egentlig ikke, det betyder så sindssygt meget. Det ikke er noget med, at vi sidder hver morgen og spiser sociale mediekage på arbejdet og siger, åh, nu er vi over 10.000, eller nu er vi over... Det er dem, der kan lide at følge på enten Natholdet, eller på mig på Twitter, eller på Instagram, eller hvad fanden det hedder alt sammen. De skal være velkommen til det. Om der er 50.000, eller om der er 10.000, eller hvad det er egentlig underordnet. Selvom det er dejligt at have 216.000 på Facebook. Men den dag, du ikke laver Natholdet mere, ikke? Ja. Så hedder den Anders Breinholt selvfølgelig siden. Ja, ikke? Nej, det gør den ikke. Jamen det, og så er det også fordi rent det her, det er jo dit brand. Altså det er jo dig på ja, Facebook. Ja, det er det. Men vi lavede en helt klar strategi, da vi startede. Da vi lavede Natholdsside der, og det kom så af, at TV2 gik væk fra... Nu er jeg jo ikke ansat af TV2. Vi har et produktionsselskab, som leverer Natholdet til TV2. Og der gik TV2 væk fra hjemmesider. Altså programmerne havde deres egen hjemmeside. Det diskuterede vi meget voldsomt omkring. Det synes vi var en ekstremt dårlig idé osv. Det viste sig så, at de havde ret. Det var fint nok, vi så bare lavede en Facebook-profil. Perfekt. Men den har jeg hele tiden selv stået bag, kan man sige, og opdateret selv og sådan nogle ting. Og hvad hedder det? Plus jeg har min egen private, plus Twitter, plus vi lå rode med noget YouTube og noget Instagram. Og så var det sådan lidt, det er mig selv, der skal gøre det. Og så havde jeg sådan, så gider jeg ikke også lave en side med mig selv, hvor jeg også skal skrive det samme crap, for det er det samme, jeg er inde og skrive, husk at se Lasse Remmer i Natholdet i aften, eller hvem der nu er med. Altså det, som Lasse gør faktisk. Ja, og det må jeg give Lasse respekt for. Husk at se Lasse Remmer i Natholdet. Nej, nej, men at man har så meget tid. Og så det er simpelthen et tidsmæssigt spørgsmål, at der ikke findes en Anders Breinholt side, jeg selv styrer, og en privat, og en Natholdet osv. Men Lasse, har du bare mere tid, eller hvad? Altså jeg bruger det meget som overspringshandling, ikke? Og det har jeg altid gjort. Ja. Men det er også et spørgsmål om det. Altså, nu skal vi passe på med at foregribe tingene, men det var, Facebook var ligesom det første sted, jeg tænkte med mig selv, her en mulighed for bare at tømme hovedet for ting. Og det betyder også, at det meget er, altså min måde at bruge de forskellige kanaler på, har været meget brutoorienteret. Det er bare et spørgsmål om, hvis der opstår et eller andet i hovedet, så kan jeg komme af med det, sådan jeg ikke bliver ved med at tænke på det, så at sige. Så får jeg lagt det et sted, og så kan jeg komme ligesom, så kan jeg komme videre. Det var så Facebook, jeg gjorde det først på. Men altså, hvis du havde... en program hjemmeside også, Lasse Remmers show, eller hvad fanden du nu lavede, ikke? Nå, det har du så. Ja, okay. Ja, jo. Nå, nej, men jeg mener, altså, de er jo de samme mennesker, man må gå ud fra, der er på alle siderne, og hvis du har, som vi så har, 215.000 på Natholdet, som man må gå ud fra at følge Natholdet, også på grund af mig, men også på grund af programmets indhold, og dem, der er gæster osv., altså, så skal de også over at like Anders Breinholt, og så skal de også jo følge mig på et eller andet medie, altså sådan lidt. Jeg føler, vi er meget godt dækket ind, eller jeg personligt som vært, eller hvad man skal sige, er dækket meget godt ind ved at være på de, altså, have de sider, der nu engang er, uanset hvor meget arbejde der så måtte være i det. Faktisk siger I det samme, som Gitte Madsen sluttede af med at sige her i sessionen om Vild med Dans, som sluttede af med at sige, send flere penge, ikke? Fordi det er virkelig ressourcekrævende. Ikke? Ja. Ja, og jeg har aldrig brugt mig om dem, som... Der findes en app, gør det ikke det, på en eller anden måde, hvor man så skriver man bare sine opdatering et sted, og så smider man den ud på alle platforme. Og det er egentlig de ting, jeg hader med mange af dem, jeg følger, fordi så... jeg har også fået den... og så er der et eller andet link, ikke? Og det er bare på dem alle sammen. Og det virker, så virker man ikke særlig engageret, og det er der helt sikkert nogle af der er meget klogere omkring, end jeg er. Men jeg har bare tænkt, for nogen virker det ikke oprigtigt, eller ærligt, eller nærværende. Og det er ligesom det, der har været, hvis der måtte være en eller anden form for strategi, det er, man skal ikke være i tvivl om, at det når på Natholdet, at der er altid mig, som afsender, når det er mig, der opdaterer noget, og på Twitter, og på Instagram og Facebook, på min egen, sjov nok, at det er mig, der har skrevet det her, det ikke er redaktionen bag, eller et eller andet, ikke? Ja. Nu er jeg klikket helt sindssygt meget på jeres ting i den her uge, ikke? Så jeg tænkte på et tidspunkt, hvor kæft, hvis de tjekker IP-adresser, der sidder en eller anden syg. Så der er en syg stalker. Men der er jo bare meget arbejde. Der er virkelig mange kanaler for jer begge to, ikke? Altså, har I overvejet på et tidspunkt måske at få hjælp til det? Altså, tør man overlade sit personlige brand til andre mennesker? Det er ikke bare et spørgsmål om at ture at overlade et personligt brand til andre mennesker. Det er noget med ikke at give køb på autenticitet, først og fremmest. Og lyst. Man har også lyst til at... Ja. Men hvad er anledningen til, at... Altså, der er folk, som har spurgt mig, at der selv sidder og skriver de her ting og svarer på de her ting, sagde jeg, det er altså ikke sådan, at jeg har ansat folk til at forestå mine overspringshandlinger. Altså det synes jeg stort set det dummeste, man kan gøre, det er at hyre nogen til at sige, gider du lave det, jeg laver, når jeg burde lave mit arbejde? Altså, prinsesse Holberg, dit svin. Hvem har skrevet det? Er det Lasse Remmer? Eller er det en fra hans stab af writers? Ja, man kan lige så godt, jeg tror, så kan man lige så godt droppe det. Der er ikke det, altså. Fordi, altså hele fordelen ved, jeg ved ikke om Facebook er et godt eksempel længere, men altså på, for eksempel, mere umiddelbare medier, som nu du byder til Twitter. Twitter er jo meget, meget hurtigt og lige fremt og umiddelbart, ikke?
Altså hvis man satte nogen til at sidde og rode med ens profil der, så ville det jo fuldstændig fjerne formålet med at være Twitter-bruger. Præcis. Ja, vi skal ikke hænge os i tallene, men der er jo forskel. Ah, vi kan da godt. Altså, det synes jeg godt, vi kan. Det synes jeg også godt, ja. Og der er ingen af jer, der har et bannerbillede på. Nej, det kan man ikke få. Eller hvad bannerbillede? Ja, det er den blå fugl. Ja. Jeg tror pretty much, Anders er faktisk, han er den mest fulgte dansker, der ikke har det lille Twitter-checkmark, faktisk. Jeg har overvejet at skrive til dem. Selvfølgelig har jeg det. Lad mig da bare være ærlig. Eller faktisk få nogen til at skrive til dem. Men så virker det også for uslet på en eller anden måde. Sige, ja, det er godt. Ulrik Thomsen har kun 3.700 followers, men han har en alligevel. Hvorfor er han så speciel? Fordi han er en tv-serie i USA. Lidt. Men jeg tror nemlig ikke, det hjælper. Og igen, altså, hvis det havde været for 5 år siden, så havde jeg været, det skal jeg kraftede med sådan noget. Ja. Altså, men jeg er blevet lidt ældre, så det der med, hvor mange der er, og sådan noget, det er da dejligt. Og det lyder nemt at sidde og sige, når der er mange, der følger en. Men det betyder sgu egentlig ikke så meget. Altså, fordi man er også nogle gange, der tænker, nu skriver jeg noget, der virkelig er specifikt. Og så er der bare ingen, der fucking retweeter, eller favoritter, eller noget som helst. Så jeg har heller ikke nogen idé om, altså, hvad er det, man skal bruge det til. Altså, jeg bruger det primært Twitter som en nyhedsopdateringskilde. Nyheder kommer jo oftest meget hurtigere der, uanset om det er sådan noget OL-orienteret, eller Ukraine-orienteret, eller Syrien-orienteret, eller et eller andet, fordi man kan sige i hvert fald, at det lille danske forum, der startede det jo med at være alle de professionelle, men primært meget journalistbaseret og meget sociale mediebaseret. Lad os sige, at likstallet er lidt højere der, end det er på Instagram måske. Og så der kunne man ret hurtigt finde tråde om et eller andet andet, som bare har personlig interesse på en eller anden måde. Og man kan også nemmere kaste ud i en anden diskussion med nogen, eller pisse nogen af, hvis det er det, men der er ingen agenda den pågældende dag, eller hvad ved jeg. Og igen, ikke? Så deler du fuldstændig brand med natholdet. Altså, ja. Du er natholdet dig. Præcis. Men der igen, der var den helt klare diskussion inde i mit eget hoved. Skal vi lave en natholdet Twitter-profil? Nej, det skal vi ikke. Fordi jeg havde, da natholdet startede, siger jeg, 50, 35, 40.000 followers. Og så sådan lidt, de skal så alle sammen se mig postere hver anden minut i starten. Hoppe over på natholdets nye profil, som jeg også selv skulle opdatere. Og nu er natholdet forholdsvis narcissistisk. Det er mit eget program, det er mig, der er den, og så fremdeles. Så når man følger mig, så er det sgu også natholdet, man følger. Ja. Det må det være sådan, det hænger sammen. Så det var en helt klar afvejning, jeg gjorde der. Så sagde jeg, der er sgu ingen grund til at lave en natholdet profil. Og det går jo også meget godt. Ja, det gør det. Bysted, de har lavet sådan en undersøgelse, danske Twitter-landskab. Bystyret. Bysted, det er et bureau. De har lavet sådan noget, der hedder Twitter Census, hvor de har kortlagt hele den danske Twitter-sfære, som man siger. Ikke? Og så kan de følge en historie fra relation til relation. Og der ligger I inde i et blåt segment, som man sådan kalder kendis-segmentet, og sådan noget ret stort på Twitter, den danske Twitter-scene. Mm, mm. Og når en historie rammer jer, så siger det bang, og så eksploderer den ud over det hele. Men har det ikke noget at gøre med antal followers? Jo, det har det selvfølgelig, men også, jeg tænker bare på magten i at synliggøre ting. Når det faktisk er sådan, det forholder sig, hvis det rammer jer, så ryger det videre. Altså. Ja, men gør det det. Altså, jeg blev taget lidt i sagten her for et stykke tid siden. Der var en eller anden ung kvinde, som skrev sådan noget på engelsk, og meget fint, hun var så dansker, men skrev nogle OMG, going to see natholdet live as audience, et eller andet, du ved, og alt muligt. Nej, jeg brugte hele søndagen, det var på engelsk, men jeg sparer for det. OMG, jeg har ligget hele dagen og set natholdet på nettet. Ah, det er det bedste, den bedste vært, der findes. Og jeg bliver glad, så skriver jeg tilbage til, nej, var du sød, og tak for de fine ord. Så viser det sig, så der er en, der hedder Fie Laversen, som viser sig så åbenbart, er sådan en blogger-type, der er super vild. Og jeg har aldrig hørt om hende. Jeg er 41 år. Hun har så 25.000 followers eller sådan noget på Twitter, og er gigastor i den del af verden. Og så kunne jeg selvfølgelig godt se, det der så sker inden for den næste time, det er, at jeg får måske 150 for folk, der bare skriver fra Sverige, Norge, England og alt muligt. Hun skal i studiet nu, retweet, hvis hun skal være medvært i natholdet og sådan lidt. Jeg går ind og tjekker, det er en eller anden 12-årig, der bor oppe i Tromsø. Næppe, du har set natholdet og så videre. Og så skete der bare alt det der, og lige pludselig så skete der sådan søndag eftermiddag eller andet helt vildt. Jeg stadig ikke kan forklare, hvad det var, der foregik. Og det var, jeg ved ikke om, det tror jeg, Fie Laversen er bestemt ikke dum. Så hun har bare tænkt, fint, jeg skal bare have et svar af ham. Det er udspekuleret, og så svarer jeg, det der så er 100.000 eller andet, der kan se. Og så spreder det sig, så sådan en lille steppebrand, ikke? Det var meget klogt ting derinde. Så var jeg ven med hende i 14 dage, og så orkede jeg ikke mere med OMG, what is happening to the giraffe?
så måtte jeg sige, at der kan jeg ikke være. Hun har jo hørt meget, meget sød. Jeg mødte hende, der var mod i natholdet. Hun er stor Christoffer-fan. Jeg stopper dig nu. Ja. Ikke også? Fordi jeg er sød. De skriver jo til dig, mens der er natholdet i fjernsynet. Ja. Så sad jeg og følger hashtagget ikke, her i tirsdag aften. Og de, så mens der er natholdet, så skriver folk så tips ind, ja, at der er nogen, der snor rundt på en stol i baggrunden og sådan noget. Det er jo noget, I kan bruge. Altså, det virker overflødigt at spørge, men hvor vigtigt er det, og hvor lang tid tager det? Det er absolut vigtigst. Den eneste grund til, at natholdet har klip, som vi har, vi har også en e-mailadresse, der kommer vi også hundredvis af tips ind hver døgn eller hver dag. Okay. Men det er klart Facebook, som er den store driver i, at hvad vi få af tip, og det er jo ikke kun, hvad der har været på hovedkanalerne, men det er også, hvad folk sidder og ser på TV2 Syd og på en eller anden Viborg Stifts lokal TV's videoside osv. Det er, det vi vil simpelthen ikke eksistere uden. Altså, det vil være umuligt. Altså, jeg har en idé om, at jeres enorme succes på det der område handler om, at den der udskrevne kontrakt med seerne, som altså er ret eksplicit, for jeg har bedt folk om at levere det her, ja, den er nem at afkode, den er konkret, og det vil sige, at det ved du også som radiovært, det er svært at lave en opgave til de mennesker, man gerne vil tale med, som skaber en dialog, de kan overskue samtidig med, at de har en hverdag i køret. Ja, ja, altså, man skal passe på med at forpligte for eksempel lyttere for meget, når man siger, nu åbner vi telefonerne. Hvis du har en historie, der handler om det her, det her, det her, på de her vilkår, så kan du ringe ind nu. Det er derfor, jeg i sin tid roste jer så voldsomt for tillidsbingo, for eksempel. Ja. Fordi det er en genial måde at åbne sluserne. Meget konkret at have et påskud for at sige, i dag vil vi gerne tale med en falkreder. Ja, præcis. Og så kan du ringe ind, og så snakker vi meget om at være falkreder, ja, for eksempel. Fordi det er jeg selv arbejder lidt, ja, med, så kan vi tale, ja, ud fra den vinkel. Ikke? Og lige præcis her, det er sådan et klassisk eksempel på, hvornår sådan noget, I ved sikkert bedre, hvad det smarte buzzword er, men hvordan sådan noget hive mind fungerer godt, det er, når man er enormt konkret, ja, og når folk de forstår, hvad det er for en kontrakt, man indgår. Det er, find et klip, hvor nogen gør noget åndssvagt. Præcis, men så er vi også reddet af, og det er jo selvfølgelig fra start af, brugte vi, altså vi gjorde det, må man vist ikke, men i starten, da vi havde lavet Facebook-siden, blev vi enige om, at vi skal have folk ind på den her side, så udlodede vi en bil. Det gør man bare, når man godt vil have folk til at, folk, åh, noget der er gratis, fedt. Og så skulle man ind forbi vores Facebook-side, skrev vi, det der hvis noget legalt med, man ikke må og sådan noget. Men det er så ligegyldigt, det gjorde vi. Og lige pludselig så havde vi 25.000 likes, eller hvad fanden det nu hedder, på Facebook, fordi vi udlod en fucking folkevogn polo, ikke? Ja. Så det var en udspekuleret måde at gøre det på, men det var så samtidig, når vi så havde de der 25.000-30.000 ind i folden, så var der ligesom startet sådan en, hvad ved jeg, en masse, som sagde, åh, jeg er fedt, mand, vi vil godt blive ved med at tippe. Det er sådan en klub på en eller anden måde, at man sender tip samtidig med, at tingene så er kører det der, hvad hedder det, second device, hvad hedder det? Screen, tak. At det gør vi jo alle. Altså, det er ekstremt nemt, når vores opgave, vi siger til folk, prøv at høre, når du ser et eller andet, vi kan bruge alt, selv uanset hvad. Og alle sidder sådan her, samtidig med, at de ser noget andet, ikke? Så at det jo var der måske ikke, da vi startede, lige så meget som det er kommet undervejs. Så på den måde er fødekæden jo... Men det er jo ligesom Lasse siger, det er jo ring ind radio, men bare med taster og 100 km i timen. Fuldstændig, men så lever vi også i et samfund, at i stedet for at gå ind og sige til pizzamanden, den her pizza smager decideret af lort, på vej hen til pizzeriet, når vi lige at tage et billede af den og skrive lortepizza... I øvrigt er jeg hos Palermo Pizza på Gamle Kongevej. Jeg går aldrig derind. Minus 0 stjerner og sådan noget. Ikke? Altså, ja. Vi er hurtigere til, vi skriver kraften her, før vi går ind og siger, at de der ansjoser, de var dagsgammel. Det er også noget godt med, at både Facebook og Twitter fungerer som sådan som dialogmedier på den meget, meget venlige måde, at ens oplevelse, når man henvender sig, som seer eller lytter for eksempel, er, altså den modsvarer, både at få en levende person i røret og lægge en besked på en telefonsvarer. Altså man kan ikke mærke forskel, når man skriver, nej, på Twitter, om der er nogen, der rent faktisk reagerer på en, og siger, fedt, det tror jeg faktisk, vi bruger. Eller om de bare tænker, at vi har hørt det engang lige præcis. Men nej, nu fik jeg ikke af, nu slettede jeg bare på telefonsvaren i dag. Så når man sender de der tips, så i modsætning til for eksempel call-in-programmer på radioen, så er der ikke den der oplevelse af, altså man banker ikke hovedet mod en mur, man vil fortsætte i sådan en situation og tænker, det kan godt være det første, det sjette tip, jeg sender til natholdet, der ender på skærmen, og så bliver mit navn måske endda nævnt. Og hvad, altså, ja. Men nu skal vi snakke om dig, fordi at dig og Twitter, det er jo match made in heaven, eller hvad? Ah, det ved jeg ikke. Altså det er det. Jo, det virker er det. Som en fisk i vandet. Ja, men det er det på den måde, at det er. Jeg gik til det. Jeg tror, jeg har været på siden sommeren 2009. Det har siden den 11. juli. 2009. Hvor står det henne? Og dernede, ja. Fedt. Fedt, at jeg lige kunne det, når det står i hjørnet. Med ret store typer faktisk, men paratviden eksperten.
det der oprindeligt drev mig i den retning, fordi altså, Twitter var jo i dengang i særdeleshed i en dansk kontekst et dødt medie, når der står, for eksempel står 69.000 followers, eller 107 eller 60 milliarder, eller hvor meget du så har. Så halvdelen af dem findes jo ikke i virkeligheden. I hvert fald halvdelen af dem er nogen, der har været inden efter de har set et indslag Godmorgen Danmark, hvor altså, du ved, en af de dygtige typer over på fløjen derovre har stået og snakket om Twitter som det nye medie, så de tænkt, jeg skal have en profil, følg, og så har de aldrig været på Twitter igen sidenhen. Okay. Så der er jo mindst sådan noget 50% døde grene på træet, ikke? Men grund til, jeg, altså det der trak mig i sin tid, det var, at jeg tænkte 140 tegn. Jeg er altså ikke en mand, der normalt fatter mig i korthed. Det er meget sundt at arbejde lidt med noget økonomi en gang imellem og finde ud af, hvordan fanden sammenfatter du noget, så det kan siges forholdsvis overskueligt og fyndigt. Det er meget rart lige at blive mindet om i hvert fald, at hvis det ikke kan siges med et tweet, er det så værd at sige overhovedet. Og det er det tit, men altså. Hastigheden ting spreder sig med er fucking genial ved Twitter. Ja. Twitter er mit yndlingsmedia. Det er pissefedt. Ja. Altså, undskyld, hvis der sidder nogen her og arbejder med TV2 Breaking, eller DR Breaking for den sags skyld, men altså, man ser det retweetet fra udenlandsk medie et kvarter før jo. Ja, altså, man ved det, når det kommer, ikke? Men hvad får du ud af det? Altså, skærper det dine pointer? Får du forretning ud af det? Altså, jamen, jeg holder hovedet i gang, ikke? Fordi det er, som jeg nævnte før, det er brutomedie for mit vedkommende. Jeg er ikke så vanvittigt kritisk, altså. Det var sådan, jeg gik til det i sin tid. Det var bare, jeg tænkte, nu sprøjter jeg bare ting ud, når jeg har lyst en gang imellem. Så har der været sådan noget 5 dage, hvor jeg ikke har skrevet noget. Men hvis jeg går i gang, så er det ikke usædvanligt. Så skriver jeg 10 pænt dårlige jokes inden for en time eller sådan noget. Mange af dem er noget lort, ikke? Men hvad er det her? Hvad? Men det er jo Mikker. Altså, jeg kender ham kun som Mikker. Ja, Mikkel Malmberg. Ja. Han er en af mine tweeps. Jeg kender ham kun som tweep, så finder jeg ud af, at han er berømt jo. Det vidste jeg ikke. Han sagde, et fave er noget, jeg kan lide. Et retweet og noget, jeg tror, alle mine følgere kan lide. Det er meget godt beskrevet. Og det var det er skide godt. Og det var fordi, jeg ville snakke om, hvordan bruger I de funktioner? Altså, fordi jeg kiggede på dine faves. Ja. Det er jo dumt at sidde og spille mystisk, når jeg har klippet, ikke? Du er skide sød. Du sidder og favor alt pænt, folk siger til dig om det, du laver. Ja, det er jo netop fordi, hvis man svarer folk, så begynder man lige pludselig at skabe en eller anden form for dialog eller forestillinger om en relation. Om, det er det der med at falde i snak. Det er, altså, hvis folk kommer hen til en og siger, det var et pænt sko, så siger man tak. Eller så kan man sige, synes du virkelig, jeg har købt dem nede i den der butik, der ligger nede der, og det øjeblik, man har gjort det, det er et svar på Twitter. Det er det øjeblik, man har startet en samtale om, hvor man køber sko henne. Altså, det der at favorite noget, det er jo det samme som at sige, tak skal du have. Det var meget sødt af. Okay. Og anerkende, at der er nogen, der henvender sig. Ja. Så, fordi så ved jeg, at personen, der har skrevet det, er klar over, at jeg har læst det, og jeg har værdsat det. Det er som, du ved, med en New Jersey-ting, ikke at sige, du ved, I really appreciate that. Yeah. Ja, præcis, fordi du kan godt virke lidt skarp jo, siger jeg bare som et lidt. Som et helt neutralt ord. Jamen, jeg har meget tastatur-rage engang imellem. Og så kigger jeg ind i dine faves, og så er du skabsvenlig, altså virkelig rar. Og folk bliver meget overrasket, når de møder mig privat. Jeg er faktisk meget rart menneske, når jeg går til det. Jeg virker bare hissig, altså, fordi nogle gange er jeg hissig. Hold nu op med det der. Ja, ja. TV2 synes, det var fedt at sætte 3 rødhåret på scenen og se, hvad der skete. Men hvad med dig, Anders? Tænker du over, når du retweeter noget? Nej, jeg tænker meget over, hvad jeg retweeter, men det er noget, jeg synes, der kan være relevant for andre primært. Jeg er ikke nødvendigvis enig, og det kan være noget virkelig, virkelig dumt. Eller det kan være et link om noget i Ukraine i går fra DR Nyheder. Som det kan være noget andet. Jeg retweetede i går, var et eller andet sjovt, Pelle Peter Jensen fra DR smed op ud for P3 om tobakken, spillested Esbjerg, svinet. Oh, det var sjovt, at de havde været der. Det var røv sjovt. Nej, næste gang, så er det sjovt nok, at jeg slettet nu, men det man, kæft, det var sjovt. Så det, jeg har ikke, det der med favoritter og sådan noget, gør jeg ikke så meget i. No. Jeg tror, jeg har enkelte. Det er langt. Min Twitter-karriere startede med, at jeg blev uvenner med alle Twitter, og der er sikkert nok nogen til stede her, Wikipedia-gate, eller hvad det hedder, Wikigate. I Godmorgen Danmark. Lang historie, vi skulle sige noget om Wikipedia et eller andet, og så var nogen på redaktionen, der havde tænkt, nu går vi ind og laver vores egen side, skriver et eller andet, og så var pointen med snakke noget med i den historie, Cecilia Frygge og jeg skulle fortælle, at på Wikipedia kan komme ind og skrive hvad som helst, uanset om det er rigtigt eller ej, og det mener Wikigarden selvfølgelig ikke passer osv. Det var så pakket ind i en form for humormæssig ting. Badabim, badabum, badabum. Det fremstår ikke så elegant i fjernsynet, som det kunne have gjort. Jeg kommer ud af studien på hovedbanen, tjekker Twitter, og så er der bare dø i helvede, svin og alt muligt. Ikke? Og så opdaterer jeg, wow, jeg har lige lagt møde med alle landets bibliotekarer. Og det fandt man ikke særlig morsomt, hvis man var wiki-agtig og sådan noget. Og jeg tror, det er det eneste, jeg har sådan et favorite. Det er heldigvis vand under broen i dag, som man siger. Eller, det var men sidder I og kigger på, hvem der favorer jeres? Nej, ikke rigtigt. Der kommer for meget, eller?
Men er det noget, man skal? Nu stiller jeg spørgsmål. Skal man det? Det skal jo siges i en ny opdatering af Twitter, der fremgår det for hver enkelt tweet af, hvor mange ting, altså hvor mange har favoritet, hvor mange har retweetet. Men er det noget, man gør? Er det noget, man bør gøre? Nå, men man kan jo godt blive glad, at en bestemt person retweeter det, man har skrevet. Ikke? Jeg er meget interesseret i, hvad det er for en dynamik, der opstår. Altså, hvornår det er, folk de hægter sig på et eller andet. Ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg samlede det her op, men på et eller andet tidspunkt var der nogen, der lærte mig, at viralitet handler om forfængelighed. Det handler om, at folk skal kunne stå et godt lys ved at vise noget frem for andre. Ved ligesom at sige, jeg fandt det her. Har du set det her? Det var mig, der gav dig den oplevelse. Se, jeg fandt det her sjove klip fra Jimmy Kimmel. Du har ikke set det før, vel? Det har du ikke set før. Værsgo. Den kan du forbinde med mig. Det er en lille gave fra mig til dig. Ja. Den har lysnet din hverdag. Men på Twitter, der fungerer det jo også i høj grad som, du ved, det her, det mener jeg måske også, men jeg kan godt lide formuleringen her. Så jeg kan godt se nogle af de ting, der har taget, altså der ligesom har fået noget lavineeffekt i løbet af de sidste par uger, jeg har skrevet. Fordi der kan jeg godt se, der kommer nogle notifications en gang imellem. Det er tit ting, jeg synes er forholdsvis nemme. Så jeg synes, det er ret sjovt at se, hvordan man kan påtage sig et forholdsvis nemt standpunkt, som der er en folkestemning omkring, og så opleve, at der er sådan lidt en, se, right on, mand. Det har jeg sgu aldrig rigtig tænkt over, det med, at man godt vil være først. Men faktisk i sommer, da Allan Simonsen døde under Le Mans, der var jeg, den første, der skrev, at det var blevet bekræftet, at jeg havde hørt fra nogen, der kendte nogen, eller nej, direkte fra TV2-sporten. Jeg var i telefonforbindelse med, så sagde jeg, det skriver jeg simpelthen et spillet til dem. Det må du godt. Der er pressemøde om 7 minutter, og den er ude. Og så skrev jeg det, og så havde jeg jo ikke rigtig noget link. Jeg vidste bare, at den var 100% bulletproof, og det er rimelig blæret, om man ville det. Det er i hvert fald en vigtig information at kunne sende ud. Og der var der mange, der selvfølgelig stillede spørgsmål. Hvor ved du det fra? Normalt ville man have haft et link fra Le Monde, eller et eller andet, man kunne høre i bunden af det der. Og der var sådan en verificering af, hvorfor sagde jeg egentlig det? Jamen, det var i forhold til, at ville være først. Men det vil være for en effekt, når noget det begynder at... Ja, præcis. Ja. Undskyld. Ja. Nå, men der er jo ikke... Medina er her jo ikke. Nej. Så nu kigger vi på jeres Instagram-kontis. Hvornår er de kommet til, cirka? På år siden, tror jeg. Ja, står der ikke det? Og hvorfor-agtigt? Jeg synes, at det er fucking fantastisk, at man kan smide billeder op af hvad som helst og fuldstændig ligegyldige ting. Men også, at man kan bruge det som et arbejdsmæssigt redskab. Men jeg synes, det er sjovt, og Instagram er faktisk at de medier, der så er, jeg synes, der er sjovest at følge. Altså, når folk, hvis man skal følge Krede, hvis I kan huske Krede for Puls, for eksempel. Han lægger kun billeder op af lort, han finder på nettet. Altså, det er aldrig noget med at se min søn eller et eller andet. Det er virkelig, virkelig dumme billeder, som du lige så godt kunne finde på en eller anden hjemmeside. Men han er bare god til at lægge de dummeste op. Det er rigtig, rigtig sjovt. Altså en mini-9-gag på dansk, ikke? Jo, præcis. Ja. Og så er der nogle, man har som private venner, der lægger billeder op af deres børn, når de er på ferie. Det er dejligt at følge med i. Så er det folk, der har fået nye biler eller uger eller sådan noget, hvis man følger et eller andet urcentral eller proteinopskrifter.dk eller hvad fanden det nu var det. Eller min kæreste. Præcis. Det er dejligt nemt overskueligt sted. Ja, og du kigger faktisk på de billeder. Det gør jeg på dem, jeg følger. Ja. Der er også mange, jeg ikke følger af samme årsag. Det er sikkert lidt selfie-agtigt ud der på den her måde. Jamen, det er det der, hvor jeg tænkte, du ved, jeg kan ikke engang huske, hvad billedteksten der det er, men det var sådan et eller andet, du ved, kørelæreren, som siger, det er rigtig flot, det er virkelig godt, jeg kan mærke, at du gør dig umage. Næste gang, så prøver vi at komme lidt tættere på kantstenen, Torben, men det er rigtigt, det er godt at se, at du arbejder med det, og så stiger de ud. Jeg kunne bare men det, der, station, det der er det fede ved Instagram, og det ved I også meget mere om, end jeg gør i Lasse formodentlig, det er, at altså, hvad kan man sige, målgruppemæssigt Instagram i forhold til natholdet og i forhold til mig som offentlig person og sådan noget, det er her, hvor de unge huserer. Altså, det er sat med, det er 8+, ikke? Hvor at Facebook, det er os alle, kan man sige, og især på natholdets univers, der er mange af især også, lad os bare sige 50+, og selvfølgelig også mange store grupper, også hvor Instagram er, igen hvor jeg siger, hvor Twitter måske er dem, altså, lad os kalde det journalisterne, eller de, der er ligestallet højere, end det er de andre steder, ikke? På den måde supplerer de hinanden sindssygt godt. Er du på Instagram for at brande dig over for de plus 8? Nej, det har jeg aldrig tænkt over. Det har jeg bare fundet ud af på et tidspunkt, fordi når kommentarerne så kommer op, så er det sådan noget, hey, kan du lige One Direction? Og det er One Direction, og det var noget med et billede. I aften,
Lasse Remmers tog det eller andet, og så lidt følger man, når man sidder og har tid og kigger, og så kommer sådan en, kan du lide One Direction? Ja, jeg vil også lide One Direction. Trist, trist påmængden til jul om fasttømrede kønsroller, at der ikke er nogen, der spørger os, hvor du købte den jakke? Nej, præcis. Hvor den? Ja, lige præcis. Hvor den er? Så altså, det har jeg ikke tænkt over, det er jeg begyndt at tænke over nu, fordi man kan se, hvem det er, ligesom, der følger en, når man bruger tid på at gå ind og se. Ja. Okay, hvor kommer de fra? Hvor gamle er de? Og så for en del. De er sat med unge. Og hvor meget sidder dejligt, I, begge to, hvor meget sidder I og kigger i Insights på Facebook for at se, hvad jeres målgruppe er? Det gør jeg ikke rigtigt. Altså, det har, det kvinder, gør jeg faktisk. Søren Korsgaard skal lige sige, at vi har delt lidt af en, der hedder Søren på redaktionen, som er, vi har kaldt det socialmedieredaktør, og det har han egentlig ikke sådan den store baggrund for at være, andet end også bare interesseret i det, og for at rollerne ligesom også skal uddeles. Hvornår ligger vi YouTube-klip op, hvornår ligger vi ikke YouTube-klip? De skal jo, hvornår er klippet fra gårdsdagens program kommet op og så på deles. Han går meget op i de der, og snakker med nogen herude på TV2 nyerne om, hvordan det kan bruges i en eller anden sammenhæng. Men jeg gør det ikke, jeg forstår heller ikke. Så non-strategi, det ikke. Nej. Bare ikke det var. Hvad med dig, Lasse? Jeg kigger på det, men det er jo ikke noget, jeg kan bruge til så vanligt. Eller jeg har set sådan... Men det er bare ærgerligt, når der er røde tal, ikke? Og den går nedad. Altså, jeg opdagede i forbindelse med Live for Bremen, og ikke mindst, at jeg rydde mig ind i at lave Klipfiskerne, som jo er sådan et meget folkeligt underholdningsprogram, ikke? Primetime, det tror jeg ikke, jeg overrasker nogen, jeg siger, at vi sidder Gitte også hernede. Primetime på TV2 fredag aften handler i høj grad om at skabe et tv-program, som hele familien kan se sammen, som børn overgår at se, og forældre overgår at se sammen med dem. Det betyder også, at hvis man laver for eksempel Klipfiskerne, så kommer der lige pludselig sådan en influx af altså tweens og teens, som lige pludselig dukker op. Og jeg plejede at ligge sådan et eller andet sted forholdsvis stærkt i kvinder på min egen alder. Og det var der, jeg lå, kan jeg huske. Det er og så kigger jeg på det siden hen, og nu er det sådan noget dreng mellem 13 og 17. Du kan ikke få mælk til... jeg ved ikke, hvordan den udvikling den kom. Det er ikke noget, man kan tænke alt for meget over. Man er bare nødt til ligesom, at fortsætte i samme retning. Mit problem med Instagram, det er, at der er ikke nogen strategi overhovedet. Der er ikke, altså, der er ikke nogen klar idé om, hvad det er, jeg laver. Det er både et billede ligesom, fra privatlivet, og nu har vi siddet og lavet nogle ting i modellervoks, og så noget åndssvagt, jeg har set i Marstalsgade, og så et billede af en plakat for dem, folk om, at de skal komme og se mig, når jeg turnerer. Sådan noget. Det er noget råd. Altså, det er... Du skal bare lave noget sammen med Christoffer, du. Så kommer det, der skal til. Det er det bedste trick. Det er apropos. Og, der, det er jo find tre fejl. Der finder vi den første, fordi YouTube er jo ikke evolutionært i den her logik efter Instagram. Den er nok før i virkeligheden, ikke også? Men Natholdet har i hvert fald en YouTube-kanal, som er sindssygt populær. En YouTube-kanal, som vi egentlig havde shufflet lidt fra start af, fordi at, vi sammen med det fine hus her, TV2, havde fået lavet en app, der ikke var særlig køn. Men den var funktionel, og man kunne se klip fra programmet. Man kunne endda også se hele programmer for indeværende sæson og så videre, og så skulle man ellers over på Sputnik og betale. Så blev TV2 en betalingskanal og så videre, og så sagde man, der er ingen programmer, der må have apps, alt skal koste penge, og så sagde vi, det hænger bare ikke rigtig helt sammen med det, vi gør. Og med den tanke om, at seerne, vi er i øjenhøjde, og I leverer indhold til os, og I demokratisk vi starter jer og så videre. Og jeg tror, at hverken TV2 Play har tabt penge ved, at vi ikke skriver om dem rigtigt, og vi blev lidt sure og indebrændte over, så hvorfor fanden må vi ikke få den fucking app? Og ja, men vi har nogle tal, der viser, at der er ikke nogen, der ser noget der. Nej, okay, det er også fair nok. Men Lina er jo også lort. Skulle vi prøve at lave en fed app? Og det står lidt, og så er der også nogle helt andre generelle ting. Ja, vi ejer jo egentlig ikke rettighederne til de klip, som vi sidder og viser. Så der er en masse detaljer der. Så blev vi enige om, at nu gør vi fandme ud af noget af den der YouTube-kanal. Også fordi, at det rent faktisk er jo praktisk nemmere at uploade noget på YouTube, og så linke fra Facebook og alle de andre platforme fra YouTube, end det er at sidde og uploade lortet på Facebook osv. Det tager 100 år. Mm. Og vi vil også selv gerne have hitsene osv. og så fremdeles. Så, og ja, det lyder rigtig smart, og det er også fedt at kunne sige nu. Sæson 7 af Natholdet i efteråret, det var vores neon-sæson. Vi har vores sæson er delt op i alle mulige år, så jeg tænkte, det var fordi, vi har fået neon-skilt, logoet neon, så vi kaldte det neon-sæsonen. Og så blev vi enige om i december, at sæson 8, som vi er i gang med nu, skulle være vores YouTube-sæson. At vi vil have flere abonnenter på siden, og vi vil gøre mere ud af den. Og så sker der så det, at vi laver en Christoffer-ting, som vi jo vidste, er det den? Nej, det er Star Wars. Ja, men vi lavede noget med Christoffer i det første uge, og en sang og noget shred og så videre, som gik rimelig meget amok viralt bare i Danmark, kan man sige. First liking? Jo, og jeg tror, vi havde 11 millioner views på vores kanal og 25.000 abonnenter, inden vi startede sæson 8. Og så lige pludselig fik vi 200.000 på den der First Like-sang, og det ved jeg ikke, hvad den er på. Det er også lige meget. Og vi var bare sådan lidt, yeah! Det er satme fedt. Så sker der sådan noget sindssygt. Så nu skal vi bruge lyd, mand. Finland, 23 år gammel. Finnerne har jo en...
Altså, og flot strategi der til sidst, ikke? Hvor man kan se, at det både mudrer, men også hænger sammen, fordi det er dig, der er nathullet. Ikke? Ja. Det er jo fuldkommen sindssygt. Jeg tjekkede lige, det her det er fra i morges. Ja, det er sindssygt. Det tal. Det, der sker, kort fortalt, det er, at hver aften i vores program, der har vi en lukker, som det hedder. Det er vores grafiker, han hedder Nicky Jørt Topgaard. Den ene af vores grafikere og redigeringsfolk, han får muligheden for at tage et klip efter egen smag, vi har vist i løbet af programmet og gør et eller andet dumt vel. Oftest er det noget med andre nyhedsværter, der skyder hovedet af andre nyhedsværter. Jens Olof Jersild, der skyder hovedet af en eller anden gæst. Han er meget blodig oftest. Og det er så det, det er. Det her klip har vi så med en dag, sjovt nok, OL, som I kan se, og det ligger til sidst i programmet. Dagen efter lægger vi det op på vores Facebook-side, og folk, ja fedt, sindssygt nok og sådan noget, og det er dejligt. Så lægger jeg det op på Twitter om aftenen, og siger, du, hvis du kan klippe det her i går, i aften er den og den medvært. Går der en halv time, så er der to franske journalister, en spansk og to amerikanske journalister, der så skriver til mig. De vil godt vide noget mere om det her klip. Og det, der så sket, det er tydeligvis, at alle Star Wars-nørderne har fået fat i det her. Og ramt dem, så går det amok. Og det røg på forsiden af Reddit. Ja, og altså, det der så lige pludselig sker, det er, at de her journalister, den ene af dem er fra foxsports.com og alt, Eurosport og alt muligt. Den spreder sig bare inden for 48 timer på alle de store sportssider rundt omkring og røg op alle mulige andre vilde, vilde steder. Og i starten af det her journalister skriver til mig om aftenen på Twitter, der er meget tilbageholdende med at fortælle mere. Yes, we are Danish late night television show. I'm the host and it's our graphic department who made it. They are very clever and Star Wars fans. For jeg tænkte, det er en eller anden fucking Disney-advokat, der bare prøver at suge mig nu, George Lucas, og sende nogen i byen. Fordi det her klip er noget af det værste, du overhovedet kan bruge. Jeg kan jo ikke sige, det er ikke stjålet for Star Wars-figurerne der. Sådan noget. Det er noget, Nicky har lavet sammen med nogle andre nørder i udlandet. De sidder om natten og laver et eller andet. Så det er ikke direkte stjålet for filmen i øvrigt, men klippet er tydeligvis. Så vi lægger os ud med Disney, som har rettighederne til Star Wars, og OL. Det er de to værste overhovedet, hvis der er advokater. man kan lægge sig ud med. Så jeg var meget tilbageholdende med, yes, som jeg sagde. Det viste sig, at det var rigtige journalister, som synes, at det var et fedt klip. Og så begyndte det bare at gå fuldstændig amok. Og det er fint nok, at der har 4 millioner der. Men altså, det ligger også ude på Vine og hvad der er mulige andre, hvor der også er. Jeg ved ikke, hvor mange af dem er blevet set, men det er jo helt sindssygt. Og det vilde er, at det er ikke noget, vi har tænkt, nu skal vi bare gå. Det er bare sket fuldstændig tilfældigt. Men er det ikke mega nederen også at være en del af så lille et sprogområde, når det så endelig hitter i udlandet, ikke? Hvad fanden, så kan man ikke rigtig bryde ud af rammerne, altså. Jo, det kan man sige, men omvendt, vores, altså, vi sad i midten af december og sagde, nå, hvad gør vi sæson 8? Det skal være der, vi vil gøre noget ved YouTube. Fint. Så nu har vi fået 4 millioner flere views. Så det, hvis det var det, der var strategien, og det lykkedes, det var det. Så længe der ikke er sprog på, så går det jo. Præcis. Vi har regnet med, at det var den der Christoffer-ting, der ligesom skulle starte det, og så har vi fundet, hvordan det er sjovt, der kommer på uger med Nicolaj Coster-Waldau og sådan noget, som forhåbentlig så er det næste, som er en del af strategien, som selvfølgelig er en del af indholdet. Men det vil sige, at det er indholdet for programmet, der skal være også på YouTube. Så her er der tale om decideret strategi. Ja, det er godt. Lasse, jeg søgte. Hvis du har en YouTube-kanal, så kan jeg sgu ikke finde den. Men du er på, altså du er jo overalt på ja, YouTube. Ja, der er folk der oplever. Jeg kan se det i TV2 Danmark. Men der var ikke noget. Der er ikke noget der er dig. Nej, men jeg er ikke så vild med YouTube. Hvorfor? Altså jeg kan enormt godt lide den mulighed. Men jeg kan godt lide ideen om det der med at kunne lægge klip. Det holder heller ikke. Jeg tror rent faktisk det der ubehageligt ved ligesom. Jamen det har selvfølgelig noget at gøre med, at man kan sige natholdet skaber også lige en lille membran mellem dig og de mennesker, som forholder sig til det. Fordi på den side er du natholdet, men på den anden side er der også et brand. Men jeg er ligesom mit brand. Det er også hvad jeg googler mig. Jeg er den eneste vare jeg har på hylden. Ja. Jeg er nødt til at finde ud af hvad kunderne synes om den. YouTube er et ondskabsfuldt sted. Altså man kan sige, kommentartrådene på YouTube får jo nationen til at virke som Askov Højskole. Det er altså, de er jo vanvittige, de mennesker, der går ind. Du skal jo bare kunne finde ud af at gå ind og sige, Det er det ondeste sted, og Google har jo prøvet at afhjælpe det ved at sige, at du kan kun kommentere, hvis du har en Google Plus-konto nu. Ja. Så. Og det er også derfor, at du ikke har noget banner på, ikke? Fordi du skal gå og lave din Google Plus-konto, og så skal du pludselig også være på Google Plus. Og det tror jeg det er derfor, okay. Ja. Men det er stadig bare. De har også prøvet at give noget kunstig åndedræt til Google Plus, ved at gøre det på den måde, så folk er nødt til. Ja. Det er også, vi prøvede at designe en ekstremt flot YouTube-side, inspireret hårdt af Jimmy Kimmel, som var rimelig progressiv amerikansk talkshow vært på ABC, som var røvflot. Men så ved jeg ikke, hvad der skete, så opdateret lortet, så er det væk fuldstændig. Nu er det designet væk. Jeg ved ikke, om man skal betale penge for det eller sådan noget. Whatever. Nu skal vi nå, vi skal nå at snakke om det her. Nogle gange så sker der det, og det kan ske for alle, at man får internetfeber, ikke? Der er fandme nogen, der tager fejl, og det skal de have at vide.
Og dagen efter, så tænker man, gid, der var kommet nogen, og havde lagt en hånd på min skulder og sagt, man, I need you to step away from the internet. Like ikke? Competing in the Special Olympics. Lasse, hvorfor tager du ikke bare den her? Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg var til synligheden i gang med en hisse meningsudveksling med Christian Leth forleden. Han var en vanvittig begavet mand, men desværre også kristen. Og det siger jeg som søn af en præst, der selv var datter af en præst, der selv var søn af en præst. Så jeg kommer af en lang præsteslægt, men det var ikke som sådan en hissigt, men det var virkelig sådan en ting. Nu var det også han, der henvendte sig, kan man sige. Ikke? Fordi jeg stiller mig bare op og råber noget på en perron. Hvad starter det med? Omskæring. Ja. Fordi når vi har skrevet noget for nylig om, at jeg synes, det er åndssvagt. Jeg synes, det er svært det der med, at du må ikke klippe halen af en hund, du må godt klippe forhuden af en lille dreng. Det forstår jeg simpelthen ikke pointen med. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke må slå vores børn. Jeg siger ikke, at vi skal have lov til at slå vores børn. Jeg siger bare, du kan ikke sige, jeg vil godt have lov til at klippe forhuden af et lille spædebarn, fordi jeg tror, at siger, at jeg skal gøre det. Men du må ikke slå dit barn, for der står også i det gamle testamente, at du er en dårlig far, hvis du ikke tæver dine børn. Så hvordan kan det være, at vi er enige om, at værtslige hensyn til børnene går over det? Nå, men det korte lange det er, at Christian Leth er en meget, meget begavet mand. Altså sådan en helt frygtindgydende begavet mand. Ung mand oven i købet. Det gør det endnu værre. Det er irriterende. Så kom han ind, og så ville han i gang med en diskussion, og der er jo ingen bedre steder at udrede komplicerede ting med mange nuancer, end på Twitter, hvor der er 140 tegn. Det er det bedste sted overhovedet for en samtale. Så det ender jeg med at bruge sådan 2 timer på, for jeg ligesom er nødt til at sige til ham, tak for snakken, men vi ved jo godt, vi ikke er enige. Det er jo som Paul Borum sagde i sin tid før han døde, det er typisk det tidspunkt, man siger ja, ting på. Ja, han sagde noget meget begavet på tidspunkt, han sagde, livet er for kort at diskutere med folk, du er enig med. Men det har jeg ikke rigtig gennemskuet endnu. Altså, du skal først og fremmest diskutere med folk, som du deler grundlæggende anskuelser med, så du kan få nuanceret dine egne synspunkter. Men det der med at stille sig, det andet er bare deadline interviews. Det er 8 minutter, hvor 2 mennesker råber af hinanden, og ingen bliver klogere. Og det er desværre det, jeg også gør nu. Okay, ja, det er jo så den der ting. Ja. Ja. Nå, men hvad hedder det? Ja, det er rigtigt det, jeg har skrevet. Det er. Anders. Ja. Har du bidt dig fast i internettet på en uheldig måde, som du vil fortælle os om? Ja, det udover er, den, du allerede har givet os. Ting der, som var sådan et, men ja, så er der en anden, jeg har glemt den, for den blev slettet og alt muligt. Fuldstændig ligegyldigt, og der er stadig ikke helt op på højde med noget med kristendom eller noget. Det var bare en dårlig oplevelse på et værtshus i København, hvor vi så kommer ud. Det er natholdet, vi har et eller andet midtvejsagtigt middag-type en tirsdag aften, har været på, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, ude på Christianshavn, Eiffelbar. En eller anden ildgrav bag disken overfalder filosofen Carsten på redaktionen, korporligt og fysisk, og vi siger, slap dog af, og alt muligt, vi går derfra. Mig, straks, ikke? Det første, man gør, et eller andet om Eiffelbar og frityredragen bag disken, og hun skulle fuck af, og Simpsons, Mart Simpsons falske søster, jeg ved, et eller andet åndssvagt, jeg fik skrevet. Den skriver jeg så på Twitter, men også på Natholdets Facebook-side. Så på det tidspunkt, hvor der er 185.000 mennesker, der monitorerer, om man vel eller venner. Og jeg lyver ikke, vi går ned fra Vildersgade og så op til Christianshavns Torv, så er jeg inde og tjek, og så er der eddermame ophidselsalarm i den der tråd nede under. Hvad sker der? Det er dit private svineforum, og Yvonne er sød nok, og sådan noget. Og det, jeg lyver ikke, siger, at jeg skriver det på 250 meter, eller hvad der er mig ind og slet. Jeg siger til Rico, har du skrevet noget? Ja, det var Rico, der er relationschef. Han var også hisig og sådan noget, du ved. Så, okay. Så sætter vi ind, og vi får en øl og en færdig branke og sådan noget, og jeg vil godt stikke det. Og så går det amok. Altså, jeg tror, der er 200 kommentarer på 10 minutter. Ja. Så går vi ind og sletter tråden. Ja. Det gode er, at Ekstrabladet ikke har mit telefonnummer, det er, at de har Rico Wigmans nummer. Så de ringede dagen efter både Ekstrabladet og BT. Nå, hvad er det for noget? Jeg kan forstå, at I har været ude i nat. Og så er det bare sådan en oven i hand. Jamen, der er ikke noget. Jamen, der er nogen, der selvfølgelig lige havde screendumpet og havde den der opdatering. Jeg tror, Rico fik lagt den i seng og sådan noget. Og det var da fuldstændig unødvendigt. Det havde også været unødvendigt bare at skrive det, om jeg havde været på mit private Facebook eller et eller andet. Det er fuldstændig ligegyldigt. Altså, come on, du ved, de unødvendige ting er jo også røvsjove. Ja, præcis. Det er de jo. Yvonne er jo den ildrag. Men er der nogen, der nogensinde har... Altså, de streamer til forsiden af TV2, det her... Nu starter vi forfra det her. Rico, bliv ved telefonen. Ja. Og Rico har nummer 40-60. Men er der nogen, der har bidt sig fast i jer? Altså på den der måde, hvor man har det sådan, gå nu væk, altså. Nå. Nej, det, så skal man jo passe på med ikke også lige at tage det i ed, at de sikkert har den samme oplevelse af en selv. Ja. Altså, jeg tog en tur til med Anders' gode ven Anders på nylig, ikke? Jeg kan grundlæggende godt lide ham, men han skrev... Det er tredje gang, jeg ved. Jeg tror, det er tredje gang, ikke? Snabel af fede abe. Ja, Anders var massen. Ja. Men det er jo... Jeg har jo aldrig rigtig været helt ærlig om, hvad det skyldtes, men det var fordi, han i en lille bitte sidebemærkning i Jyllandsposten engang hævdede, at en eller anden åndssvag lille bitte reklame, jeg havde lavet, der kørte i 2 måneder, for et gratis produkt, BRF-kredit tilbød folk, som var fanget i deres hus, så ikke kunne få solgt det videre.
så kunne man ligesom omsætte sit hus. Så sagde han, det er nok den ærligste reklame, jeg nogensinde har set. Så blev jeg lidt knotten, vil jeg indrømme. Så næste gang, han stak næsen frem i en eller anden sammenhæng, så begyndte jeg at plafte den modsatte vej og sagde, du ved, du har selv lavet noget. Gode eller varme. Og sådan noget, ikke? Og så plaffede jeg løs den modsatte vej. Og jeg tror virkelig heller ikke, han kan lide de ting, jeg laver, eller den måde, jeg går til tingene på. Jeg vil gerne indrømme, der har jeg været for voldsom. Men nu gjorde jeg det så igen. Fordi det der problem er, at I altid bliver venner til sidst. Det er det, der er så ærgerligt. Ja, okay, du er også han er ikke den her gang. Faktisk ikke den her gang. Ikke den her gang. Der er vi ligesom... Og jeg rent faktisk, så træk jeg lige, da han stak hjemme. Der er sådan en Lasse Remmer-alert, der lige blinker, når der er hissedes alarm et eller andet sted. Jamen, prøv at høre. Men det er aldrig mere end 24 timer, så det er det en meget kort PMS-periode, jeg er kørende der. Der bliver også lovet, at man kan spørgsmål undervejs. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Er der nogen, der brænder ind med noget? Fordi så har jeg lige lidt mere. Vi skal, det er fedt. Mig og Anders, vi vil godt vide, Lasse, hvordan hokker orker du det der? Du diskuterer bare hele tiden. Når den der, når det er tråd nedenunder? Jamen, ikke en bank. Det er ikke det der. Det er bare, hvis jeg skulle have taget et dump af alt det, du sidder og skriver, så kunne vi jo sidde her til i år morgen, altså. Du diskuterer bare hele tiden. Ja. Yeah. Der var en, du skrev næste gang, I tvangsmimer mig, kunne I så ikke lige lave det med et billede? Ja, tvangsmimer er jo ikke et ord, men det var bare fordi, jeg synes, det var irriterende, at nogen havde taget et billede og sat en tekst. Men så er der en, der skriver noget dumt til dig, og så får han bare tilbage. Ja, jamen det var fordi, han skrev, ja, måske du lige skulle tjekke, hvad meme er, hvad en meme er, så skrev jeg tilbage. Måske du lige skulle tjekke, at meme er fælles køn, før du begynder. Ja. Anyway. Men hvorfor gider du det? Nå, det er fordi... Og manden har ret, jo. Undskyld, grund. Okay. Altså, jeg har jo lavet sådan en personlighedstest af mig selv, sådan en af de der jungianske Myers-Briggs-ting, og det viser sig, at jeg er ENTP, og hvis du slår ENTP op, så finder du ud af, at han er fyren, der sportsdiskuterer, eller kvinden, der sportsdiskuterer. Altså, ENTP-folk, det er sådan nogen, som synes, det er pikke-fucking-sjovt, og i særdeltid tage det upopulære synspunkt op og sige, prøv at se mig forsvare det her åndssvage synspunkt. Kom an! Men ikke rigtig lækker noget i det følelsesmæssigt. Det er bare så bliver jeg irriteret, når folk de skriver noget dumt. Ja. Altså, det er jo det. Ja. Nu vender vi tilbage til personlig branding. Hvordan man gerne vil opfattes. Og hvad man går og siger. Humble brag. Ja, ja. Ja, præcis. Anders. Jamen, du, du træner. Ja, det er den eneste gang, jeg har lavet en Medina-tweet. Eller Elisa Lykke-tweet. Eller alle andre tweet. Det som det egentlige spørgsmål er, det er, ikke? Er det ikke bare... man skal bare være så sindssygt meget på tæerne, fordi en del af digital kultur nu, det er at hyperfortolke på det, der bliver sagt. Ikke? Om der er nogen, der er i gang med at brande sig selv med et eller andet. Og du bliver callet her, ikke? Nej, du er i gang med at... Altså, jeg kunne lige så godt have skrevet, at jeg har siddet en time på lokum eller et eller andet. Ja, ja. Men det var da også fint. Du var offline. Okay. Timer, når man kommer men, tilbage, er der sket det her. Ja, men det der var mere, at det var i forbindelse med SF-tingen, da de flød. Jeg så hjemmefra kl. 8.30 og kom hjem igen kl. 10, og så alt eksploderet. Så det var sådan en, det var mere sådan oprigtigt. Okay, jeg har været væk. Jeg kunne lige så godt have været ude og gå tur med hunden, hvis jeg har haft en hund og skrevet det. Så har jeg nok haft min telefon i hånden hele tiden. Så det var også for at fortælle, at den ene time om dagen har man ikke en telefon i hånden. Ja. Og folk de fortolker og gør ved hele tiden. Det, altså, men du bliver angrebet på samme måde, som hvis du har sagt, jeg har lige lavet det her måltid, ja, præcis. Og så sker der. Ja, præcis. Men det er jo også madbilleder og træningsbilleder er jo også taget. Det sjove afsæt der, det er jo det screendump, lige præcis det der tweet der med kvinden i... True Detective, som spiller den nuts elsker ene. Jeg kan ikke huske hendes navn, men hun screendumpede jo, at Barack Obama havde bedt om at få DVD'er med sæson 2 af House of Cards og sæson 1 af True Detective. Okay. Og så skrev hun bare, the president has seen my boobs. Og så hun, fordi hun er topløs i en af scenerne, det er derfor. Det er ikke, bare fordi, det er ikke fordi, hun har været forbi det hvide hus. Det er ikke en Clinton 2. Det har ikke været det. Nå. Det synes jeg faktisk var en ret fed måde at reagere umiddelbart på det der bagefter, hvis du snakker om noget, der har en eller anden form for viral effekt, fordi det var sådan lidt selvironisk. Nå, men jeg tænker bare, at det her det er jo ikke sjovhedsbranchen, men det er sådan en rimelig tung tweet-profil, kan man sige, ikke? Og han giver jo bare, altså, hvad den værdi, han giver House of Cards han her? Legitimerer idéerne om, at den underliggende proces, der afsløres i House of Cards, skulle have noget at gøre med amerikansk politik. Det var præcis ligesom, da MX er ude og spørge folketingspolitikere, hvem er den danske Frank Underwood, og 4 ud af 5 siger Henrik Sass, og det vil han ikke kommentere. Muligvis fordi Frank Underwood indtil videre, spoiler alert, har slået 2 mennesker ihjel for at opnå magten. Det kan godt være, når du siger, Henrik Sass er ham, der minder mig mest om den skrupelløse morder i den her fiktionsdel. Men hvem er så Suzuki Torben i House of Cards? Det vil jeg gerne vide, ikke? Men Brandon Barack sig selv, eller Brenda and House of Cards? Begge dele. Okay, men så se Nasse-fætteren, der kommer der. Det er sådan en særlig... jeg elsker jo Kevin Spacey, men han nasser jo på Barack Obamas tweet. Det har eddermame også gjort. Er der Sunshine, der har været... Nå, skal vi ikke se den sammen? Lagt i ovnen til den helt store popcorn aften med USA's præsident. Det kan jeg eddermame lort, for jeg havde. Det havde jeg. Oplever I det der?
hvor nogen tager det, I har tweetet, tilføjer en kommentar, og så laver et retweet i hånden, og så nasser de ligesom på jeres... Nej, men jeg oplevede nogle gange, at for eksempel når der er X-Factor eller noget andet, der, når man skriver, og jeg skriver ikke så meget om X-Factor, men mere om vejrudsigten, der var 17 fucking minutter. Du må minutter. Virkelig gerne skrive om X-Factor. Men, jamen, det ved jeg godt, sådan, ja. Men jeg vil hellere skrive om vejret, for det er virkelig dumt. I de 10 minutter der, men, eller om et eller andet andet, og der, mange gange er det jo det samme, når der sidder tusindvis af mennesker og ser det samme, så er det jo også det samme, man tænker. Ja. Og så er det sådan, nej, der kunne du godt lige have krediteret Anders Breinholt, når du stjæler min joke og sådan noget. Ja, undskyld, men den havde, jeg følger dig ikke, men det gør jeg nu, og det altså, Det har jeg faktisk også oplevet et par gange. Altså, man kunne også se det på Instagram-kontoen tidligere, jeg har taget et eller andet åndssvagt billede af mig selv fra en uflaterende vinkel, og skrevet, at modeugen slutter, kan vi andre godt komme frem nu. Og så var der, så jeg følger jo ikke Ricky Gervais, men det viser sig, at han har taget rigtig mange billeder af sig selv i badekar, hvor han laver åndssvagt grimasser, mens han laver dobbelthager. Så jeg kan ikke huske, hvor mange henvendelser jeg fik fra folk, som skrev, nej, hvad? Skal man lige kreditere Ricky Gervais, når man tager på, jeg tænker, jeg tror ikke, Ricky Gervais er den første, der har taget et grimt billede af sig selv, hvis jeg skal være helt ærlig. Og jeg vidste det ikke, men det kan... Det var jo Vellemann jo billede. Man kan jo ikke protestere sin udskyld i sådan en situation og sige, åh, jeg ved ikke, hvad. Han er, der, jeg ved ikke, det er nogen, jeg snakker om, men hvor tilladeligt det er, hvor meget man egentlig må poste i løbet af en dag, eller hvor meget man må sende, og hvor, altså, hvornår det bliver spam og sådan noget. Jeg følger ham sådan oven and off, og nu har jeg ikke fulgt om en halv års tid, fordi at... Ricky Gervais. Ja, fordi han dødsspammer med hans katte ham, og hans... Ja. Fuck alt det der giraf noget, ved. Der var også mange tosser, der sagde, at han havde noget at sige om det, og inklusiv mig selv, men altså... Det er meget noget med Gud. Det er bare for meget. Ja, han er fed. Gud er død, lad de nu døde dør og leve. Ja. Der er meget det dyrevelfærd og ateisme. Ja. Jeg har fået det her tegn. Og det er ikke, at hjulene på bussen kører rundt, det er, at vi skal holde op. Så er der nogen, der har nogle spørgsmål? Kom med dem. Come on! Der er en, der spørger, hvor I køber jeres jakker. Og det er nu. Tak til Tiger. Fashion icon. Jeg kan da sige, at jeg lige har fået ordnet mine negle af mine tænder. Tak til Omega. Skal vi virkelig, virkelig stoppe nu? Okay. Off topic, hvis vi kunne nå det, og det kan vi så. Er der fordi... flere spørgsmål? Nej. Er der flere? Er der flere fra online? Det var bare det, lige så. Nå, okay. Men det er sig det vigtigste. Til. Bare sig til. Nå, men kan vi ligesom hæve blikket og kigge på sjovhedsbranchen og sige, om hvad er sociale medier gjort? For det har vi da alle sammen sjovere, er det? Jeg vil påstå, at i USA, der har Twitter lært rigtig mange mennesker at skrive grundlæggende jokes. Altså, der er rigtig mange, der finder ud af at skrive en joke. Ja. Hørte en podcast, jeg godt kan lide med... Gæsten på det her tidspunkt var en staff writer for Jimmy Kimmel eller Fallon eller sådan noget, som samtidig er en mand, som slås lidt med nogle depressioner, så han er ret underholdende at høre på, fordi han har en trist livsanskuelse i det. Han sagde bare sådan tørt på et tidspunkt, jeg synes ikke, det er så spændende at skrive jokes egentlig, fordi Twitter er jo ligesom afsløret, nu har alle lært at skrive grundlæggende jokes. Og mange af dem, jeg skriver, er jo også virkelig pedestrian ting, som hvem som helst skulle have skrevet på nettet. Det er der, jeg synes, Twitter er interessant på den måde, når man opdager folk, der er i stand til at bryde formen eller skabe en helt ny måde at være underholdende på, hvor jeg tænker, fucking underholdende. Jeg har brugt Faster meget til at prøve at finde amerikanere, hvor jeg tænker, at de her mennesker ville være blevet overset ellers. Altså ikke sådan nogle, du ved, de nemme jokes, hvor nogen har skabt en falsk Will Ferrell-konto og smider, smider nogle gamle jokes videre i hans navn, og så tror folk, det er den rigtige Will Ferrell, der har været ude at sige noget vildt i den her sammenhæng. Men folk, som virkelig bryder joke-genren, der kan man sige, der har Twitter lært mig meget om, hvor mange andre måder man kan udtrykke sig på den der helt super korte proserform. Ikke? Men det er måske mere for mig, altså jeg synes, at det er interessant. Jeg følger ret mange amerikanske, større eller mindre skribenter, som skriver nogle fucking vilde ting. Mm. Altså. Og i øvrigt så, jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske det, men John Hedren, som skrev, som var fyren, der fandt de der utilfredse hvide middelklasse unger, der brokkede sig over deres iPhones og deres iMacs og sådan noget. Det gik jo hen og blev en historie i MX og flere andre danske medier. Altså han hedder bare Fart, at Fart, hvis der er nogen, der skal være i tvivl. Prut hedder han på Twitter. Og han er ret underholdende, han er også manden, som en gang imellem kører sådan nogle, du ved, 60 retweets af folk, der har fået madforgiftning af at spise på Taco Bell, for eksempel, ikke? Hvilket jeg godt kan lide, fordi det er sådan lidt undergravende samtidig, ikke? Man siger, hold kæft, jeg har diarré, mand, jeg spiser på Taco Bell. Så kommer der 60 tweets i træk, han bare været inde og google folk, som har været, og andre, du ved, der var også en overgang, hvor han bare retweetede folk fra den amerikanske underklasse, der bare, kæft, giv den her baby bare kunne holde sin fede kæft eller dø, så jeg kunne komme i byen. Altså sådan nogle, hvor man tænker, altså det vanvittige ting, han har fundet ved at sidde op. Nå, anyway. Men at du har fået det sjovere, associeret? Ja, på den måde kan man sige, og jeg får også hele tiden en meget akut påmindelse om mine egne åbenlyse begrænsninger, som du ved, originaltænkende hoved, fordi der er nogle mennesker, der er sindssyge derude. Også mennesker, som ingen har hørt om, sådan nogen, som har, du ved, 12.000 followers, der i USA er røv og nøgler, altså, men som bare er pikke sjove. Jamen dig, Anders, har du fået sjovere?
Ja, det har jeg, og det har gjort tilgangen nemmere til, om det er nødvendigvis er sjove mennesker, men det kan også være sportsfolk eller et eller andet, altså nogen, som man selv har som idoler på en eller anden måde. At man har nemmere adgang til dem, og hvis det selvfølgelig er deres oprigtige profiler, man følger, det kan jeg meget, om det er de sjovhedsbranchen generelt, men det kan være alt muligt. Men kan give os lige et navn, så en anbefaling på en eller anden at følge, som du synes at gør det rigtig godt? Gary Lineker for eksempel, meget på sådan fodboldmæssigt, men det er også fordi, han vist nok, jeg ved ikke, om han stadigvæk er BBC, det er han ikke, vel? Det er også meget, men han har altid lige, hvor han runder weekenden af og runden af i FA-Koppen, eller FA, eller Premier League selvfølgelig, og så Superen Vales, altså. Ellers ved jeg sgu ikke, at man kan sige, man kan altid blive inspireret af, hvordan andre gør, og vi kigger jo meget på Jimmy Fallon, for nu er han jo den nye store i Amerika. Og det var han jo også inden, da han lavede Late Night, og nu går over og lavet det der Tonight Show. Ekstremt progressiv på de sociale medier, og jeg tror og formoder, at de har samme issues med NBC om, hvem der har rettigheder, hvad der skal ligge på deres paysite og ikke på deres paysite og på den officielle app. Det er YouTube, der driver det der helt vildt. Og nu har de rykket hele Late Night over, hvor jeg har ikke været inde og klikke, at jeg abonnerer eller liker Tonight Show. Det ville jeg have gjort. Men det er sket helt automatisk, har de bare skiftet navn på alle deres konti rundt omkring. Og det er et meget godt for os at sidde og se, hvordan kunne man gøre det i fremtiden, den dag Natholdet ikke eksisterer, eller man skal lave nye programmer, eller jeg skal noget andet, eller så fremdeles. Det er ret sejt. Så vil det også ved at være på et punkt, hvor man begynder at kunne lave nogle egentlige hashtag-games og sådan noget i Danmark. Jo, præcis. Altså, men der skulle jo brugere nok til, før det begynder at give mening, fordi ellers skal man jo smide noget ud, så kommer der ikke noget tilbage. Vel? Nej. Det er medieforskning, siger 14% af danskerne har en Twitter-konto. Det synes jeg lyder lidt meget. Tænk mig, hvor meget vi har talt om det her. Altså, jeg tror også, nogle gange tillægger vi det større. Ja. Det er sådan en osteklokke-ting. Jamen, det er vores boble, ikke? Ja. Altså. Men det er sjovt at være der. Ja. Nu skal I virkelig bare... Ja. Vi har ikke lavet penge eller damer, desværre. Fordi der er nogen, sidste spørgsmål. Vi har ikke lavet penge. Fordi det her hjørne... Det kunne jeg godt tænke mig, så der er nogen, der kan gøre det. Du har lavet damer. Jeg har lavet damer, det vil jeg gerne. Jeg har mødt min kæreste, eller hun har mødt mig, eller hun kom... Det var fordi, jeg var lige blevet skilt, da jeg kom på Facebook, og der kan man sige, jeg har aldrig nogensinde prøvet online dating, og Erling Bundgaard har lært mig, at jeg ikke skal forsøge. Ja, det hørte jeg godt. Så det er jeg lidt forsigtig med. Så der var jeg meget heldig, kan man sige, at i... På det der spæde tidspunkt kommer der en, vil jeg gerne indre, en pur ung kvinde og overbevise mig om, at jeg skal... Prøv at høre, og der er det nye i dag, der går man bare i andet postkassen på Facebook, og så er der jo masser af tilbud for hele verden. Så er det bare det her, man finder sin nye kærlighed. Det er helt normalt. Ja, der er altid en dejlig kvinde fra Nigeria, der er klar. Ilddragen i vonde står. Tusind tak, fordi I kom. Selv tak. Og tak, fordi I kom. Tak.